Goddag, velkommen til. Vi er nede på Jerndrup i dag. Se om vi kan se, hvad fanden er det ikke alt. Det er som, der sidder et eller andet i kloakken eller noget. Skal vi ikke bare tage ned og se, hvad det er? Ja, men velkommen til Fælde, du. Nu ringer Mads. Jeg kan hellere tage en snak med. Ja, det er en flot pige, vi har på siden af bilen. Ja. Men ja, du tror, det er løgn, hvad vi finder i kloakkerne. Så må vi jo se, hvad det bliver i dag. Og det er de her 3 klapper her. Vi skal lige se, hvad der gemmer sig derinde. Altså nogle gange så kan man aldrig undre sig over, hvad jeg finder i kloakken. Prøv lige at se, hvad det blev til. Et stykke træ og et kloakrør. Så tænker man bare, hvordan fanden ender det i kloakken. Og ja, jeg skulle sgu lige have nogle vaders på for at komme derned. Men det var dagens fund, i hvert fald lige her. Hvad er der ellers fundet, Morten? Ja, I kan jo følge med, så kan I jo se, hvad vi finder. Men ja, nu når vi alligevel er her, så har vi jo en pumpestation her. Det er en af de ældre huse, vil jeg selv sige. Her er vores styretavle. Og den her, den fortæller os, hvis der kommer nogen alarm. Vi kan se det på vores iPad. Men skal vi ikke lige kigge ned i dybet her? Hoppa! En af de ældre, det her med. Der er både CV og alt muligt andet lort. Og der ligger en masse flamingo der. Det er sgu ikke kun lort og papir, der kommer derind. Så har vi sgu lige en kommunikationsmølle på en af vores pumpestationer. I Jordrup, så vil vi jo hellere køre derud. Og vi er stadigvæk i samme kommune. Lunderskov. Der har vi ham jo. Goddag, min ven. Nå, som vi også lige kan se i vores system her, det er vores alarmvest. Og det går rigtig godt. Der er kun lige den her lige nu, faktisk. Ja, det er så ikke den meget. Vi er bare... Så, ned. Og vi siger godnat. Og så siger vi godmorgen, du. Ja, det kan vi jo 89 i dag. Den station. Skal vi bare ringe sammen? Så siger jeg ikke noget. Der er sgu ikke meget i forbindelse der. Vi kan prøve at tage ham overfærd. Ja, den gider sgu ikke snakke. Nej, lige prøve at resette. Han smutter sgu. Og så tænker jeg, at Morten må ikke rydde det der. Og roligt, jeg er elektriker. Jeg har i hvert fald svendebrevet. Jeg skulle lige en ny fejl af. Udgang. Hvad fanden? Nu må vi hellere komme afsted. Ja, hvad har vi der? Okay, 900 meter. Yes, jamen så kører vi derhen ad mod næste pumpestation. Og det er egentlig et lille udsnit af, hvordan min hverdag ser ud. Og jeg håber, vi vil se med i næste video, så kan I se, hvad vi går og laver i Blue Kolding.